Hvilken type leder ville du være, hvis du var en leder? Jeg vil være en god leder. Jamen altså, jeg tænker, at det med at være leder handler om at være empatisk. Så nu skal du sætte dig ned og trække vejret dybt. Dialog frem for alt. Men det er mig, der har det sidste ord. Altså, nogen er bare, altså der er jo nogen, der er gode og dårlige ledere, ikke? Jeg vil ikke være diktatoren i hvert tilfælde. Jeg vil heller ikke være læser færre, så sådan lidt midt imellem. Nej, jeg er blevet ansat. Lederne. En verden til forskel.